Vi satser på den gang. Ja. Udmærket. Vi har kosinus relationer, og jeg har tegnet en vilkårlig trekant, hvor vi har opdelt den to trekanter ved at lave en højde, og derfor skal vi have fundet B-stykket, og vi har valgt her at dele den op i to trekanter, derfor det hedder den x den ene, og den næste trekant hedder bx eller undersætter trekanten. Vi har en formel, der hedder c anden er lige med a anden plus b anden minus 2 gange a gange b kosinus til c. Og vi skal starte med at finde højden, så vi siger højden i anden er lige med c i anden parentes til b x. Vil du så højden for den der? Yes. Trækker. Og det skal vi også sætte i anden. Og det er det samme som højden i anden er lige med a i anden. Minus x. Ja, hvad hedder det? Det er jo så ikke i parentes, det er bare minus x i anden. Og det er højden for den der. Yes. Dem vil vi godt have sat sammen i en ligning, så derfor så skriver vi c i anden er lige med rettelse Minus. c anden minus parentes B minus x. b minus x Parentes slut. parentes I anden. i anden. Lige med a i anden. Minus x i anden. Men vi vil godt fjerne parentesen, så derfor skal vi have ganget det ud i parenteserne. Så Jeg tror ikke, de derfor... kan se det. De kan ikke se... selvfølgelig. Det vil vi godt have ganget ud og fjerne parenteserne. Så derfor så siger vi c i anden er lige med a anden minus x i anden. Det kan vi skrive hernede. Så det siger c i anden minus... Nej, det er lige med. C i anden er lige med a i anden. a i anden Minus x i anden. minus x i anden. Plus parentes b minus x. Parentes slut. E i anden. Yes. Og så skal vi have ganget ud på begge sider af lighedstegnet. Så. C i anden. Er lige med a i anden. Minus x i anden. Plus b i anden. Plus x i anden. Minus 2 Plus x i anden minus 2 gange b minus x. Gange b minus x. Og da vi nu har x i anden to steder, kan vi fjerne dem. Og så kommer vores nye ligning til at hedde c i anden er lige med a i anden. Og nu fjerner vi også dem ud af parentesen nu, så derfor så ændres fortegnet også. Plus b i Det er anden. plus b af plus b i anden Minus 2 minus 2 gange gange b minus x. b minus x. Men nu har vi stadigvæk x, og da x, og det vil gerne være fjerne x, fordi det ikke er et tal, vi har oppe i vores trekant, så skal vi have fundet x på en anden måde, men der ved vi, at hvis vi siger lille a, som er heroppe, gange kosinus til c, så får vi den hovedslippende, som er b, og så vi skriver kosinus, eller c, Kosinus til vinkel c. Det er lige med x divideret med a. og så kommer den til at hedde X. Eller så skriver vi det her. Ja. X lige med a gange kosinus til vinkel c. Og så skal vi have sat det op i en ligning igen, så derfor Ja. hedder den C C anden. i anden Lige med a anden lige med A
i anden plus b i anden minus 2 gange AB. gange a b cosinus. Så vi den c. Hold kæft, jeg skal små. Og så har vi beviset, som er nøjagtigt det samme som den første, vi startede med.